fået noget overførselskabel til, vores kamera, så vi har snedet simpelthen skulle stjålet inspektørens nøgler. Og nu vil vi så gå ind og se, om vi kan finde kablet herinde i vores IT-rum. Nøglen virker. Hey, kig her! Den er låst. Prøv at kigge sådan her. Fuck, den er låst.